Hej, i dag der vil jeg forklare definitionen af cosinus og sinus, og det vil jeg gøre ved at benytte enhedscirklen. Og på en enhedscirkel, som jeg har tegnet op her, der har vi altså y-aksen, og så har vi x-aksen. Og cosinus, den er tit forbundet med, x-koordinatet, fordi at cosinusvinklen, altså cosinus til vinklen, er x-koordinaten til vinklens retningspunkt. Så det kan vi ligesom se her, at jeg har tegnet en trekant, som svarer til, at vinklen den er altså cirka 45 grader. Og det kan vi regne ud, fordi at i en enhedscirkel, der er den her, midten her, som er en ret vinkel, den er altså 90 grader. Og videre rundt, så har vi så herhenne en, der er 180 grader. Og så har vi en her, som er 270 grader. Og til sidst så har vi også en her, som er 360 grader. Cosinus til vinklen, den hører altså sammen med x-koordinatet, og sinus til vinklen, den hører altså sammen med y-koordinatet. Som I kan se her, så har jeg tegnet en trekant, hvor det er, at vi har punktet her, hvor den rammer enden af enhedscirklen, hvor det så går ud ned til cosinus, og så går den også hen til sinus. Den kan heller aldrig være mere end 1, og den kan heller aldrig være mindre end minus 1, og det gælder både for cosinus og sinus. Nu vil jeg rigtig gerne vise jer beviserne for formlerne her, som er sinus til vinklen, og det er så lige med den modstående katete divideret med hypotenusen, og så vil jeg rigtig gerne bevise cosinus til vinklen, som er lige med den hosliggende katete divideret med hypotenusen. Så her på en retvinklet trekant, der har vi altså hypotenusen herude. Vi skriver bare lige hyp for at forkorte det. Og så herhen, der har vi den